Vi har købt nogle store puslige ting, som bliver pustet op inde i svømmelandet. Og så kommer der også nogle ting, man kan lege med. Nogle opuslige skeletter, vi smider i vandet. Og opuslige edderkopper og græskar, som man kan lege med. Det er edderkopperne, men ikke også bare for min skyld. Ja, de klamme. Lidt. Vi lover, at de ikke gør noget. Ja, nu har jeg fået gæster her ved morgenbordet. Jeg kan lige så godt sige, at det bliver altså lidt uhyggeligt. Det handler nemlig om Halloween her den kommende weekend i Svendborg Svømmeland. Og jeg kan sige godmorgen og velkommen her i studiet til Kasper Valentin. Du er marketing- og social media manager i Svendborg Svømmeland. Og så Rikke Slabjak. Du er teknisk serviceleder. Godmorgen og velkommen til begge to. Godmorgen. Vi skal tale meget mere om, at der jo er Halloween her i weekenden. Men først bliver jeg altså nødt til at høre lidt om, at ligesom alle andre, så er I jo altså også nødt til at holde for i Svømmeland og har sat temperaturen lidt ned. Hvad siger kunderne, hvad siger gæsterne til, at det altså er blevet lidt mindre varmt at være i vandet? Jamen overordnet synes jeg egentlig, at vores gæster tager rigtig godt imod det. Det vigtigste for dem er bare, at de kan få lov til at komme og svømme og bruge svømmelandet. Så jeg synes, de tager rigtig godt imod det. Og så har I, kan man sige, også den fordel, at I har det her kæmpe glasparti, så selvom I skruer lidt ned, så har vi jo en fantastisk solrig oktober. Jeg tænker, det hjælper også lidt med at få temperaturen op. Helt sikkert. Det er med til at varme bassinerne op og gøre lokalet varmere. Men selvfølgelig mærker man det lidt, når man kommer ind. Men overordnet, så er folk bare glade for, at det er åbent. Svømmehaller i Danmark var jo nogle af dem, der blev allerhårdest ramt af corona. Det siger sig selv. Hvorfor? Og der er jo rigtig mange forskellige forlystelser, der har været lidt bange for det der, men når man glemmer noget og kommer ud af rytmen, jamen, så kan det være, at man sådan helt glemmer det også, når verden bliver normal igen. Hvordan er I besøgstalsmæssigt? Er I tilbage, som det var før corona? Ja, jeg synes, vi er ved at være der, hvor vi var før corona. Der er rigtig godt besøgt i weekender af børnefamilier i hverdagen, alle motionisterne, og efterårsferien har været rigtig god også, så det er super dejligt, folk er tilbage. Ja. Det er jo sådan, at mange steder var der ting, der ændrede sig under corona. Altså, ungerne var hjemme og så videre. Har I kunnet mærke en adfærdsændring efter coronaen? Altså, er folk sådan, de mere omhyggelige, spiller mere af? Har I kunnet mærke noget, folk mere egoistiske, som man jo også hører nogle steder fra? Har der været noget anderledes? Og jeg synes egentlig, folk er meget tilbage, hvor de er måske lidt mere egoistiske, end det var før. Ja. Men overordnet, så synes jeg egentlig, vi er der, hvor vi var før. Mm. Altså, ja. Jeg husker min egen barndom, som om vi var i svømmehallen hver weekend. Der har vi nok ikke været, men sådan føles det. Mm. Er der stadig sådan, at der er rigtig mange familier, der starter sådan en god lørdag formiddag med at komme ned og få en dukker? Ja, det er der helt sikkert. Og det er mange af de samme, der også kommer igen. Vi har heldigvis også mange besøgende, både fra Nyborg og Odense, som er nede at besøge os, som er rigtig glade for at være der også. Og lige lidt skal det så handle om uhyggen, der jo altså breder sig fra klokken 9 til 16, både lørdag og søndag i Svendborg Svømmeland. Der er Halloween, men inden da er der god musik fra Troels Gustavsen. Det er de eneste to. Klokken er blevet 9 minutter over 9. Ikke de eneste to, der arbejder i Svendborg Svømmeland, det ved jeg godt, men det er jer, der er at repræsentere i dag. Vi har besøg i studiet af Rikke Slabjak, der er teknisk serviceleder, og så Kasper Valentin, der står for marketing og social media. Og I er jo altså nu her kommet i studiet for at annoncere, at i weekenden, lørdag og søndag, der bliver det en noget anderledes oplevelse at besøge Svendborg Svømmeland mellem kl. 9 og 16. Hvad er det, der kommer til at ske? Jamen, vi kommer til at holde Halloween i svømmelandet i weekenden. Og man kommer jo til at opdage det allerede, før man ankommer til receptionen, hvor det vil være sådan et uhyggeligt musik og pyntet op. Man kan ikke have uhyggelig musik inde i selve hallen, fordi man skal kunne høre, hvis nogen har brug for hjælp eller så videre. Ikke? Men inde i hallen, der bliver der til gengæld en masse oppyntning, ikke? Jo, det gør der. Vi har købt nogle store puslige ting, som bliver pustet op inde i svømmelandet. Og så kommer der også nogle ting, man kan lege med. Nogle oppuslige skeletter, vi smider i vandet, og oppuslige edderkopper og græskar, som man kan lege med. Det er noget, kommer nu ikke også bare for min skyld. Ja, de klamme. Lidt. Vi lover, at de ikke gør noget. Og så er der også sådan en hel Halloween-udstilling, man kan hygge sig med, ikke? Jo, men det er sådan, når man kommer til reception, og så hele vejen ind til svømmelandet, så kommer der til at være lidt rundt omkring nogle forskellige ting, ja. Og det er jo altså både lørdag og søndag fra klokken 9 til klokken 16. Det er jo en tid, hvor vi er rigtig mange, der holder på pengene. Budgetterne er stramme, inflationen og energipriserne presser os. Hvad koster det egentlig at tage i svømmelandet? Jamen, det koster for en enkelt billet 64 for voksne og 32 for børn. Så sælger vi jo klippekort, hvor man kan spare en del ved at... Og det er noget, det er både 10.000 og 20.000, så jo større man køber det, jo mere rabat får man så. Lige præcis, ja. Og så skal vi altså lige have med, at det er også noget, der er nogle uhyggelige Halloween-slikpinde til gæsterne.
jeg ved ikke, hvor uhyggeligt det er, men der er i hvert fald Halloween-slikpind til gæsterne, ja. Er det så sådan noget, som det altid plejer at være med, at vi voksne ikke må få? I må gerne på os. Jeg skulle gerne være tal. Det kan også være, at man bare skal poppe over sig med et indre barn eller sådan noget. Ikke? Ja. Det er både lørdag og søndag, der er mulighed for at få en anderledes oplevelse i Svendborg Svømmeland. Der er nemlig Halloween med oppyntning og meget mere. Og du er altså velkommen til at komme og deltage. Jeg håber, I får en rigtig uhyggelig weekend. Jo, tak. Det gør vi også. Ja. Tak, fordi I kom. Tak. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.